Men ja, vi har nogle Premier League-kamp, vi skal gennemgå. Ja. Og vi starter i Merseyside Derby'et. Mhm. En kamp. Vi har været lidt inde på, vi har været meget inde på offside-kendelsen til sidst. Ja. Yeah. John Henderson's mål bliver annulleret, fordi Sadio Mane, han er offside. Okay. Men ja, det starter faktisk ud med netop Sadio Mane. Det skal jeg lade mig kende ham. Ja, tak. Ej, det der interview, det er så sindssygt sjovt. Hvad for noget? Der har du ikke set det der interview på, jeg tror det er Redman TV eller sådan noget. Sadio Mane, best player in the world. Oh, for fuck's sake. Det er simpelthen det sjoveste. Please no. Nå, han scorer et sindssygt flot opspilsmål. Minder lidt om Sønderjyske mål mod Brøndby 2-0. Jeg ved ikke, da jeg så det der, tænker jeg. Jeg havde lige set det mål dagen inden. Okay, fair. Så Michael Keane udligner på et hovedstød fra James Rodriguez. Yep. Adrian kunne gøre bedre, synes jeg. Den kommer hårdt på, men den kommer også midt på. Ja. Hvad synes du? Konstant? Jeg har. Har du set nogen kamp den her weekend? Jeg har faktisk set Everton Liverpool, men jeg har først set den fra anden halvleg. Oh, fuck. Så har vi jo, men det er bare fordi problemet er, jeg har næsten ikke set nogen kampe lørdag. For det var ikke hjemme lørdag. Så gør man lige research og ser kampen hurtigt på, eller målene på Reddit eller sådan noget. Ja, det burde jeg gøre. Ja, det er my bad. Damn. Seriøst, gross. Din procenter falder på det her podcast. Hey, fuck off. Så har vi Mohamed Salah. Han gjorde det så 2-1. Ja. Inden Calvert-Lewin, ifølge studiet, den bedste hitter i hele verden, udlænder til 2-2. Han er ret vild. Men er han den bedste? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det skulle være bedre. Men, altså, sure. Lewandowski. Ja, fair, men det er også lang tid siden, vi har set Giroud hit rigtigt. Det skal sige, at jeg er enig med dem. Jeg prøvede bare at køre mod. Nå, okay. Jeg synes, Calvert-Lewin er den bedste i verden. Fair. Okay, out of context. Ja, out of context. Du mener vel til at hitte. Til at hitte. Godt så. Jeg tænkte også lige. Så får Richarlison et fuldt ud fortjent rødt kort, vi ikke skal snakke for meget om. Ej, fuldstændig ødelægger Thiago. Og jeg ønsker Thiago god bedring og det og så videre. Inden at Henderson gør det til 3-2 i 92 minutter efter hans comeback-kamp og spiller en fremragende kamp, Jordan Henderson. Ja. Målet bliver så kaldt tilbage, fordi Manet også er kommet tilbage fra Corona. Han er offside. Ja. Men det, der jo egentlig tager mest overskrift af kampen, udover et, den ender 2-2, hvad har vi callet? Du callede 2-2. Er det rigtigt? Ja. Er det rigtigt? Du callede 2-2. Pick up. Jeg callede 3-2 til Everton. Og så går til Liverpool, der er nok været heller pisse. Ja, så har jeg været lidt pisse lige nu. Så ja, den kunne jeg nemlig huske den der. Jeg kunne nemlig huske den, fordi jeg ved, at du fik den, og jeg var tæt på. Ja. Men det, der tog overskrifter i kampen, udover til sidst, selvfølgelig det, man snakker meget om. Jeg ved måske ikke, hvad der er snakket mest om, offside-kendelsen, eller det, vi skal ind på nu. Fordi at efter, ja, han blev udskiftet efter 11 minutter, så er det nok måske sket efter sådan 8-9 minutter eller sådan noget. Ja. Virgil van Dijk, Liverpools vigtigste mand, ja, verdens måske bedste forsvarsspiller, ja, udgår med en skade. Mm-hmm. Ind kommer Joe Gomez. Det er ikke det vigtige del. Van Dijk's skade, han er ude resten af sæsonen. Det er begrevet. Han skal opereres. Vi snakker 8-7-8 måneder. Han er færdig. Og Liverpools mesterskabschancer. De er nok også færdige. De kunne godt være færdige. Ja. Det er ikke til at vide, det er stadig en god trup, de har osv. Ja, men, ja, selvfølgelig. Men hvis vi lige skal gennemgå den situation, hvad synes du så om det, hvis du har set det? Please, Kraus. Jeg har set det. Oh, godt. Don't worry. Nice. Og jeg vil sige, at det er sgu bare Pickford, der igen er kæmpe idiot. Men der er offside. Så altså der, okay, skal så, der så stadig gives noget? Nå, det var okay. Jeg tror du mente, at han det var lige om han gjorde det, fordi der var offside. Nå, nej. Hvis han der offside, så går jeg bare og flækker en spiller og siger, at der var offside. Jamen, hvad synes du, der skulle ske? Ja, selvfølgelig kan han jo. Selvfølgelig kan han da godt få. Altså, det burde han i hvert fald. Jeg ved ikke, om han kan jo. Jeg kender ikke reglerne. Ikke på den måde i hvert fald. Selvfølgelig burde han kunne få en straf for at have gjort noget. Selvom, at man kan sige, jeg tror, den måde, det bliver set på, det er, at det play, der sker, altså at bolden bliver spillet hen til Van Dijk og så videre, det er ugyldigt, fordi Van Dijk er offside. Derfor så anser man det som om, at man skal lade som at det, der er sket, det faktisk ikke er sket. Skud til Will Smith. Det, der lige sket. Ja, okay. Ja. Og jeg tror, det er det, at man ser på det, man siger, okay, men situationen burde slet ikke være hændet, derfor lader som om det ikke er sket. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Det virkede også til, hvad jeg har hørt, at de aldrig nogensinde kiggede på det i varerummet. Ja. De havde kun fokus på offside'en. Men som problemet igen blev begyndt at blive tegnet op ved albuen og sådan noget. Ja, ja, det er så også. Ja. Jeg vil sige, problemet her er, at så kan du jo sådan set bare lave alt muligt lort, hvis du ved, at det sker, altså sådan, altså at det ikke er en del af sekvensen, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja, selvfølgelig. Altså du skal også tænke på, at vi har for. Men det var jo ikke hensigt, altså. Det var ikke hans hensigt at skade Van Dijk. Nej, men det var vel nok heller ikke Richarlisons hensigt at flække Thiago. Det synes jeg næsten, det lignede. Okay, far. Det er så godt nok voldsomt. Men altså, bare fordi det ikke er din hensigt, er du stadig, skal du stadig ikke lade være med at gøre det.
Yeah. Men han kom så voldsomt ud. Altså, han kommer jo helt voldsomt ud i den Pickford. Ingen respekt overhovedet for modstanderen. Og så, det er selvfølgelig også uheldigt, den var han rammer Van Dijk på. Han kunne altså misse ham fuldstændig, og så var der ikke sket noget. Altså, men du er dummer i situationen. Hvad dømmer du fra start til slut af den her situation? Altså, selvfølgelig, hvis jeg ikke får noget at vide om, hvad der er sket, og jeg ikke har set, hvad der er sket, så kan jeg jo selvfølgelig ikke rigtig gøre andet end at lade være. Lad os sige, at du kan se alting, du sidder i varerummet. Ja, yeah, så siger jeg selvfølgelig, hey, Pickford, rødt kort ud med ham. Straffespark? Nej, fordi der er offside jo. Godt så. Ja. Fuldstændig enig, fra start til slut. Hvis der er offside, hvilket det jo ligner, der er, i forhold til linjerne, så er jeg stadig ikke helt med på, hvorfor den skal tegnes op ved armen. Men det vil jeg ikke gå for meget dybt med. Tøkkes punkt i, der er offside. Pickford, flækker Van Dijk, rødt kort all day. Jeg synes ikke, der kan være to meninger. Jeg synes stadig, at han skal karantæne efterfølgende. Ja, og der egentlig, også kan ja, man tænke derfra, ja. at spillere, der simpelthen... Det er simpelthen for sindssygt, det Jordan Pickford, han gør. Ja. Og det er... Altså, det kan ødelægge karriere. Det er kun fordi Van Dijk, han er den, han er, tror jeg. Han er bygget så robust. Ja, ja det er rigtigt. At, ja. At havde det der været ham højrebakken fra Brighton, Lamptey. Ja. På hvad? 61. True. Altså, hans karriere kunne være slut. Ja, nemlig. Fordi at Pickford, han er en kæmpe bot. Ja, ja, fuldstændig. Og jeg synes simpelthen, at det skal have konsekvenser. Det skal give karantæne efterfølgende. Det skulle have givet rødt kort med det samme og tre kampe der. Men det fik han ikke. Det skal stadig give konsekvenser efterfølgende. Det skal kigges på 100% efterfølgende. Det er jeg også enig i. Og så som vi også siger, ja, ja, det var nok ikke hans hensigt, der skade Van Dijk. Jeg er så ligeglad. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt, hvad din hensigt er. Du skal jo ikke komme for sent på den måde. Det var, og komme så voldsomt ud. Altså, det var fuldstændig vanvittigt. Flyver bare ud i ham. Ud i ham. Og altså, han er ikke gang... og sakser ham fuldstændig. Ja, ja, præcis. Det er jo helt, altså jeg synes, det er helt hen i vejret. Og noget af det, jeg synes, der også, måske skal jeg også bare lade være med, jeg tror faktisk bare, jeg skal lade være med at kigge på Twitter sådan generelt overhovedet, når det omhandler fodbold, men det er bare at se så mange sådan rivalfans, der bare sådan, åh, get fucked, Van Dijk, ej, hvor er det fedt, han er skadet, og sådan jeg der. Jeg så, altså på Facebook, sådan, når nogen havde lagt op, jeg kan ikke huske, hvem det var, om det var en eller anden enkelt side som Sports Bible, eller om det var Premier League selv, om det var Liverpool-opslag, som en ven havde liket, eller et eller andet. Mm. Og det er nok ikke fedt Liverpool-opslag, sjovt nok. De fleste, det var grine emojis, da der stod ham ude resten af sæsonen. Præcis. Og jeg så bare sådan, altså hvad? Ja, ja, det var sådan, er I syge hoved? Det her, det er vildt en person, der har fået en skade, der kræver, at han skal opereres, og ikke kan, han kan jo nok ikke gå i rigtig lang tid i rigtig hvert fald. Lang tid. Og han kan i hvert fald ikke spille fodbold resten af den her sæson. Nok ikke. Og det er sådan lidt, altså... Er det virkelig sjovt? Altså, om det så var fucking Arsenal-spiller, Tottenham-spiller? Jeg så det også med NFL, da Dak Prescott, som er quarterback for Dallas Cowboys, brækkede foden. Den ja. Drejede bare 180 grader nærmest, den fod. Altså, Eagles-fans og sådan noget, så, som er kæmpe rivaler. Det var bare grinemojis over det hele. Jeg synes, det var så sjovt. Altså, det var memes på Twitter, og var sådan, really? Ja, det synes jeg altså også lige er really? Grænsen, ja. Præcis. Altså, jeg kan huske, da Angel Gomez, han brækkede benet ja. På Sonnen. Ja. Altså, som sagt, jeg... Var det gammelt? Sonnen brækkede benet på... Det var Sonnen brækkede benet på Angel Gomez. Ja. Jeg fik ondt af Sonnen, fordi han brækkede benet på ham. Jeg kunne få på at grine af Sonnen over, han har brækket benet. Præcis. Men udover, jeg synes, det var fucking synd for André. Ja. André Gomez. Synes jeg også, det var mega synd for Sonnen. Ja, enig. Selvom at det, han kom ikke til skade. Ja. Han gjorde interesseret. Derfor synes jeg stadig, det er synd for ham. Ja. Så ej, man må lige huske, at fodboldspillere, de er mennesker. Ja, ja, præcis. Og de er ikke robotter, selvom nogle gange man skulle tro det. Også okay, bare sådan... Okay, Holland, jeg siger det igen. Ja, okay, fair. Også bare sådan lidt, altså, ja, okay, det er en rivalspiller, men det er også en rivalspiller, der bliver ringet på igen. Jeg bliver ringet på igen. Jeg håber, Pindian åbner. Det håber jeg også. Han tager den. Han tager den. Men ja, det er sådan lidt, altså, ja, det er en, netop som jeg siger, det er en modspiller. Og ja, det er nemlig kun en modspiller. Altså det er sådan lidt, det er en fucking anden person, du sidder og laver sjov med, der lige er beskadet. Altså det er jo faktisk lidt sindssygt at have den adfærd. Men altså, der er nogle mennesker, der bare tager fodbold lidt for seriøst, tror jeg. Præcis, og jeg har det sådan lidt, jeg vil aldrig nogensinde kunne forstå den tankegang, at du synes, det er sjovt, at en anden spiller bliver skadet. Nej. Også selvom det er en spiller, fra det modsatte hold. Altså, nej. Nej. Men jeg lige venter på, det er Pickford, jeg tror ikke, han har sagt noget. Jeg tror ikke, han har været undskyld. Men jeg tror også bare, jeg tror Pickford, han skal holde sig langt væk. Jeg tror Pickford, han skal nok have... Skal man ikke komme med en offentlig undskyldning? Jo, hvis han er ked af det. Jamen, sorry, det må han sgu da være. Det håber jeg da for, at man er. Altså, men to be fair, det må også være lidt hårdt for Pickford, fordi problemet er også, at nu skal det ikke gå begge veje. Jeg ser også folk, der sidder og ønsker død over Pickford, og at han har gjort det her. Men det er jo bare folk uden hjerner.
Ja, ja, altså så går den jo også den anden vej, for der er også Liverpool-fans, der sidder og siger, at de ville smadre Pickford, hvis det så er sådan lidt. Mm. Altså, så er du jo ikke bedre selv. Nej, nej, selvfølgelig. Hvad med det her? Pickford går ud og siger undskyld, fordi han har lavet en fucking dumme fejl, og så er den lukket. Ja, og jeg tænker også, at vi lukker kampen her. Ja, alt i alt en kamp med fejl, om det er individuelle, om det er var, om det er dommer. Jeg vil sige, vi burde måske lige hurtigt vinde, altså som sagt Liverpools resten af sæsonen. Er de færdige? Potentielt, ja. Jeg ved ikke helt, hvor jeg står med dem, fordi jeg synes stadig, det er en god trup, og jeg synes, det Henderson, han er tilbage. Det giver så meget, alle som skulle snart være tilbage. Fair. Men Allison bliver vigtig. Jeg vil være meget overrasket, og jeg siger det også nu, jeg kan ikke se ved mesterskab uden Van Dijk. Nej, det kan jeg heller ikke. Og du skal også tænke på, at Liverpools største problem denne sæson har været forsvaret. Ja. Og nu har de mistet deres bedste forsvarsspiller. Ja. Det er sådan lidt, så kan man jo nærmest kun se det gå ned og bakke herfra. Det er næsten måde, de vinder mesterskabet. Det er simpelthen bare fordi alle andre hold, de skulle være dårlige. Ja, ja, præcis. De laver en Leicester. Præcis. Men så dårligt skal vi heller ikke gøre Liverpool til at være. Men jeg tror, nej, det siger også, jeg ved ikke, om du er enig her. Og de kan jo hente erstatning i januar. Ja, jeg så, der var Clark James, big up. Han tweetede om det, David Alaba. Ja, det var ikke dumt, faktisk. Med 6 måneder tilbage i kontrakten, ja. Og så videre til januar. Ja, maybe. Hvad siger du? Liverpool, mester eller ikke mester? Er det slut? Jeg tror, det er slut. Du tror også, det er slut. Jamen, jeg er også enig.